Marvin her. Jeg har i dag modtaget den her Speedo LZR Pure Intent, som er en konkurrence jammer. Prøv lige at åbne den her. Den kommer i en rigtig lækker papkasse, som I kan se. Og den kan super nemt åbnes ved at gøre sådan her. Og så har du egentlig badebukserne. Prøv lige at sætte nærmere på dem. Faktisk et relativt simpelt design i sort, men så har den nogle rigtig lækre detaljer her. Man kan se, den er smeltet sammen i det, jeg vil kalde guld. Og nærmest tråd faktisk. Det skifter lidt i forhold til, hvor du er i lyset. Rigtig, rigtig lækker. Og så føles den også rigtig, rigtig kompressiv. Og det gælder faktisk både ved livet, men også her ved benene. Super, super lækker. Og til sidst så er den egentlig også finermærket, så det vil sige, at du kan bruge den til danske og udenlandske stævner. Det er jo fantastisk.